Det er det klip, er sponsoreret af Odds. Markus, en 1-0 sejr her i Lyngby. Det var en kamp, hvor vi også var under pres. Hvordan oplevede I det derinde? Pisse dårlig kamp i det hele taget. Vi er heldige at komme herfra med 3 point. Men vi er også totalt glade over det, og det er mega skønt at komme ned i omklædningsrummet, endelig at få en sejr og 3 point, så vi er super glade. Hvordan fejrede I den dernede? Det var med den sædvanlige sang, og så en ny Otto-sang. Jeg ved ikke lige, hvad det var for noget, men vi sang med, og så gav vi den fuld hammer. Jeg snakkede med Kasper inden den her kamp, hvor han heller ikke lagde skjul på. Med den halvdårlige stime, vi har været inde i, så ville det være vigtigt. Også med landskampspausen, der går lidt tid, vi skal spille næste kamp. Prøv lige at sætte nogle ord på, hvor stor en forløsning det her er. Jamen, det er super vigtigt, at vi får 3 point. Havde vi ikke vundet i dag, så havde vi haft 4 point efter 7 kampe, hvilket ikke havde set specielt godt ud. Nu har vi 7, og det får os godt deroppe af. Lægger nogenlunde til, at vi kan gå på pause med en super dejlig følelse i kroppen. Selvom det ikke var det pæneste, så er det totalt dejligt, vi holder sådan en her. Gennem 90-8'er, ja, taktikker. Det er super, vi holder den. Jeg skal også lige have dig til at... Du får mange slag i numsen, det er anden gang nu. Hvad går det der ud på? Jamen, jeg har en god numse, tror jeg. Det har jeg i hvert fald fået at vide mange gange. Og du får også lavet en kasse. Det er et klassisk Ingvarsen-mål på skallen der. Hvordan oplever du den der situation? Jeg får mig løbet rimelig godt fri fra min mand der. Og den kommer lige i det område, vi havde snakket om. På stregen af det lille felt, hvor vi bare kommer fire spillere. Så ja, jeg skulle bare ind til den og sætte hovedet på, så var det svært at brænde.